Ja, og kampstarten altså dagens første finale. Ja, der er så en restaurantstrafferne herovre ved Michael Toft. Venstre ind på banen bliver spillet fantastisk fodbold. Det er sådan nok, og Lucas og Company på Sverige. Det svinger Michael Toft til ryggen, længere over til venstre. Så er det altså nu, der er boldudlevering. Boldudlevering for de her armbånd. Alle dem, der har et armbånd, de kan altså gå over til Disney XD. Det grønne armbånd, som man har fået tidligere af, det kan udløse en bold over Disney XD-bilen. Alle dem, der har fået et grønt armbånd, den bil, hvor der står et kamera oppe på top. Og herinde står altså stadigvæk 0-0 mellem Dekos og Lucas og Company.